I den nye sæson af Korpset skal 6 kendte danskere forsøge at overleve en uge som jægersoldat. Jeg tror, jeg kommer ret nær. Godt, hør efter. Stil jer bag udrustningen, front mod mig. Hænder der bag ryggen. Kom, kom, kom. I har nu 1½ minut til at komme i udrustningen. Jeg er ude. Allerede? Ja, eller... Altså, jeg er ikke ude på den måde. Jeg konstaterer, vi er udenfor i den friske luft. Du dansker... Aspiranter, 1½ minut. Ja. Sæt i værk. Grunden til, at vi laver den øvelse her, det er, at vi vil chokere aspiranterne fra starten. Syg dækning! Jeg har kun 3G. Ned! Og der er altid nogen, der knækker på den. Altså, jeg forstår fandme godt, at han blev bange. Altså, jeg var helt med på de geværer der. Det var super fedt. Stadig lagt, jeg siger. Nummer 7. Det er ikke nogen dialog, det her. Lige du bliver straffet for det her senere. Ja. Afgang. Jeg synes, hætterne var for meget. Nummer 7. Væk. Selvfølgelig synes jeg, at Stockholm er pissetræls. Men han har faktisk en pointe omkring det med hætterne. Altså, jeg synes jo, det var værd det med geværet. Jeg fandme nærmest ikke høre mig selv. Jeg lyder ikke skænger. Gør jeg det? Hvad er der næsten? Åh, oh, sådan. Prøv at spise ud. Jamen, så er vi alle ombord, Ratsak. Vi kører! Nej, vent! Vent for mig! Hello! Det var der Aura! Shit! Stockholm, det sejler jo fuldstændig. Ratsak kan jo ikke styre ham. Jeg skal nok få mig ret ind. Ja, det siger du. Jeg vil faktisk sige, at jeg har mistet tiltroen på projektet, så af den grund, så er jeg ude. Men jeg vil gerne starte held og lykke med projektet fremover. Ret sagt. I løbet af dagen i dag, der har jeg set helikopter, vi har set dieselbiler. Hvad er jeres plan for den grønne omstilling? Det aner jeg ikke. Af den grund, så er jeg ude, men alt held og lykke videre med rejsen. Aspirant nummer 7. Du skylder en straf. Det skal være nu. I søen. Afgang. I den der sø? Ikke så meget snak. I søen. Afgang. Og I andre, I får noget chokolade tyk på. Værsgo. Kom nu i baljen, 7. Det er ikke sikkert, at han kan svømme. Ah, jeg tror bare, han laver sjov. Ja, ja. Man kan jo håbe. For helvede. Nummer 7! Stockholm! Det er ret sagt, der er chokolade, når du er færdig med at bade. Jeg kan simpelthen ikke stoppe med at tænke på Annika. Og jeg ved ikke, om vi er korpsekærester endnu, men jeg ved, at vi kun får brug for én sovepose i hvert fald. Er nogen, der har sænkt min sovepose? Det her, det er håndgranater. De er farlige, så I skal lære søge dækning, når de detonerer. De er fandme tunge, hva'? For helvede, 7! Søg dækning! Annika! Var det dig, der tog min sovepose? Hold kæft. Hold din kæft, Annika. Hold kæft, Annika. Det er det, vi kalder en dag 2, det der, hva'? Jeg tror sgu, du skal tage hendes nummer. Hun er ude, du. Annika! Jeg er ude. Jeg magter dig simpelthen ikke længere, Stockholm. Og bare hjem. Selv mig tager fucking Afghanistan. Bare ikke Stockholm. Så hvad skulle du have fået noget ud af at være med, altså, at du er blevet udviklet. Jeg skal bare lige bede om dit nummer. Jeg har jo ikke et nummer. Nej, men dit telefonnummer. Jeg kan mærke, at vi to, vi swinger. Vi kommer til at ses rigtig meget privat. Jeg må bare hjælpe.